og vi får Isabella og Freja med igen. På egen film. Men nu kan I se Isabella og Freja, og jeg ved, at de vil blive rigtig glade, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med mine to kaniner, Isabella og Freja, helt op på 6.000 like. Så vil jeg blive glad, og mine to kaniner, Isabella og Freja, vil blive rigtig glade for det, hvis I gør det, når I får tid til det. Så når I får tid til det, må I meget gerne gøre det med det samme. Og det er bare, så I ved det. Så nu får I dem i hvert fald lige med, mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Jeg har også haft en kanin, som hed Annemette, men jeg fandt ud af, at det var en hankanin, og derfor har jeg fået den byttet til den kanin, som hedder Freja. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Hvis I undrer jer over, at jeg ikke har Annemette, så var det fordi, at Annemette var ikke en hunkanin, det var en hankanin. Men jeg har fået byttet den til en hunkanin, og det er hende, som hedder Freja. Og Freja, det er den lyse af dem. Og hun har sådan en hvid plet på panden. På den måde kan vi kende forskel på Freja og Isabella. Så nu ved I også det.